En ung asylansøger døde i aftes i en brand i Rudkøbing på Langeland. Politiet er ikke færdig med at undersøge sagen endnu, men der er muligvis tale om, at manden begik selvmord. Episoden er den seneste af en række lignende episoder på asylcentret, og det har gjort mange asylansøgere frustreret. Unge asylansøgere fra Iran og Afghanistan demonstrerede i dag ved de lejligheder i Rudkøbing, der hører til asylcentret Holmegård. Det var her en ung asylansøger i går mistede livet i en brand. Ifølge hans venner har han tidligere fået afslag på asyl. When he get negative, he have no more future. If he go back, he will die, or maybe he will be in big trouble. So that's make him feel better to kill himself and just go away from this life. Billederne her er taget af de unge og viser branden, der blev anmeldt i går omkring kl. 20. Her blev den unge afghaner fundet stærkt forbrændt. Kom. Politiet har endnu ikke lagt sig fast på en årsag til branden, men de vil ikke udelukke, at manden muligvis antændte sig selv. Han er altså forbrændt på ca. 90% af kroppen og har fået ild ned i lungerne, så han står ikke til at redde. Og lidt efter kl. 21, så erklærer han ham død. Episoden er den seneste af en række lignende episoder på asylcentret. Dagen før branden forsøgte en af asylansøgerne at hænge sig selv, og i februar forsøgte en asylansøger at sætte ild til sit værelse i et af centrets andre afdelinger, fordi han havde fået afslag på asyl. Lederen af asylcentret på Langeland vil ikke udtale sig om den person, der døde i aftes, da politiet endnu ikke har afsluttet deres undersøgelser. Men han mener, at episoderne kan være et udtryk for, at flere af asylansøgerne har det svært, mens deres sag behandles. De er jo traumatiseret, mange af vores beboere. Vi prøver på at tale med dem, vi prøver på at trøste dem, vi prøver at give dem det bedst mulige ophold, mens de er i deres ventetid. Og det er jo en svær tid. He had lots of problems. He said that I have problems, and he was always talking about that. De unge asylansøgere gik i dag på gaden for at mindes den afdøde, men også for at gøre opmærksom på deres frustration over at få afslag på asyl. You open the doors. You want to give us a safe place, then give it. Don't bring us here and then you say no. You cannot stay. We'll give you negative. You go back home. Den unge mand skal obduceres på mandag.